Den bedste service, du kan give dine kunder, er at hjælpe dem med at bruge dit produkt. En instruktionsvideo er den optimale brugsvejledning, hvor du på få minutter kan hjælpe dine kunder, så de får en god oplevelse fra start. Du vil opleve, at din kundeservice bliver forbedret markant med en række gode instruktionsvideoer. Med brug af Speak kan din video nemt oversættes til flere sprog og dermed anvendes og deles i hele verden. Hos ISOFILM har vi vores egne studiefaciliteter, hvor vi også kan hjælpe dig med at optage en række undervisningsvideoer og e-learningsforløb. Vi tror på, at det nytter at hjælpe sine kunder. Og med en god instruktionsvideo eller undervisningsvideo, er du godt på vej til at skabe de gode kunderelationer. Lad os hjælpes ad.